Wow! What a nose this one! The first one was so good! Vi står meget tæt jo. Altså, der er selvfølgelig Jussi, som har stået nogle kampe, som er rimelig erfaren, og Nico, som er kommet herind for at få noget spilletid, og så er der jo så Theo, som er the coming man. Just kill him. Yes! Oh! Again! Can you don't think you can get it back to him again. It's the same! Come on! Yes, this side. Come on, come on! Good! Jeg tror alle sammen, de ser sig, som de kommer til at starte i den første kamp. Come on, come on, come on, come on! No! En fed konkurrence. Det er to dygtige keeper, som jeg konkurrerer med hver dag. Lærer en masse af dem. Vi lærer hinanden. Vi arbejder hårdt, så det er egentlig kun en fed opgave. Last one. Yeah. Bring the goal. Det er i hvert fald ikke afgjort endnu. Men vi skal jo tage en beslutning inden så længe. Men det er ikke afgjort endnu. Det er meget, meget tæt. Yes. Go for the touch and I like it. Jeg trives vildt godt med Josef og Nico. Vi snakker meget ude for banen også. Vi snakker mest om ting ude for banen. Og så om der er et par få ting inde på banen, som vi kan blive bedre til. Så er der en grund til ikke at hjælpe hinanden. Vi vil alle bare det bedste for AaB, og alle sammen det bedste for hinanden. Men selvfølgelig vil man gerne selv stå. Man laver ikke rivalisering. Altså for det første, så foregår alt på engelsk. Så det vil også sige, når jeg taler med Theo, så taler jeg også engelsk, så de to andre ikke føler sig... altså, de ved, hvad der bliver sagt. To decide what the proper catch is. You have to put high standards to yourself. No. I ask who decide who has good catch is. The keeper. The keeper? But then after we can stay... Listen, I decide what a good catch is. Okay? Position, yes. Over. Vi arbejder som et team, og det kan godt være, at jeg har nogle fokuspunkter, når jeg sparker. Det kan være grebet, og så kan det godt være, at en af de andre ser lidt om, hvordan han står. Og så er det frit, og det betyder ikke, hvis man er 18 år, så må man gerne sige, at Josef står lidt bagtung eller et eller andet. Og jeg synes godt om, at de har den der dialog, de tre. Jeg kan virkelig godt lide, når de står tæt sammen og nørder om nogle små ting, og det gør de. Vi vil gerne det bedste for hinanden. Det er vigtigt for mig, at jeg er bedre end dem.